Jeg vil bare sige rigtig mange gange tillykke. Hjertet tillykke, og hvor er det fint og dejligt og skønt, at I har været sammen så mange år. Hvad tænker du, når du ser det her billede her? Jamen, jeg tænker, at de er så søde, og jeg husker det, jeg sad og så det i fjernsynet. De ser så glade ud og søde, og dem kan vi godt lide. Når du ser det her billede her, hvad sætter det så i gang hos dig? Jamen, jeg tænker glæde, og jeg tænker kærlighed, og jeg tænker lykke, og at han er stolt. Kan du huske, hvor du var henne den dag, hvor de blev gift for 12,5 år siden? Ja, jeg sad og så det i fjernsynet. Og jeg kan godt huske, at Frederik han græd. Og hvor lykkelig Mary og Frederik tillykke med kobberbrylluppet. Nadine, hvad tænker du, når du ser det her billede? Jeg tænker familie, og jeg tænker lykke og glæde. Jeg ser meget glad. Stort tillykke med jeres kobberbryllup, og ja, held og lykke fremover.